Halløj derude. Velkommen tilbage til livet i Lorteboligen. Det er Jeanette Veronica her, tydeligvis. Og det er et stykke tid siden. Og ærligt talt, alt det der, det skal vi ikke ind på hver evig eneste gang, at jeg kommer tilbage. Fordi vi ved jo alle sammen godt, at det hele tiden er et stykke tid siden. Fordi at livet i Lorteboligen, det er ikke særlig nemt. Så kører det ikke lige med overskuddet. Jeg tror, at det var den 9. juli sidste år, at vi startede den her kanal. Jeg havde store ambitioner. Jeg gerne ville finde ud af, om man overhovedet kunne være tyk og jævn på YouTube og midalderne. Det kan man jo så godt. Man kan muligvis ikke være dansker og midalderne og tyk og jævn og få et hav af følgere. Men alt tæller jo, vil jeg sige. Og jeg tænker, vi lige skal lukke katten ud. Nå, hvor kom vi fra? Altså, jeg tænker, vi er på lidt over 700 nu, og jeg stoppede jo sådan set med at vlogge for rimelig lang tid siden. Så hvis nu vi havde fastholdt det med at lave videoer hver dag, og hvad ved jeg, så havde vi sikkert været på mit mål på 1000, men det kunne jeg ikke opretholde. Og som jeg har sagt før, man er nødt til at tjene nogle penge, så jeg måtte prioritere min skrivning over min vlogging. Og det er jo fint nok. Så skete der jo det. Øjeblik. Altså, jeg forstår ikke det her kamera. Altså, jeg håber, I kan se. Altså, nå. Jeg håber, det her kamera det er ok, fordi, hvad hedder det? Det er stadigvæk min telefon, men efter en eller anden opdatering, så har jeg bare ikke styr på, hvordan den optager det, vel? Så undskyld, men det er fordi, jeg har sådan en lille hvid prik der midt i hele. Det gider altså bare ikke. Hvor er det irriterende, mand? Nå. Hvad fanden kom vi fra? Altså, som jeg sagde sidste gang, så går det rimelig dårligt her i Lorteboligen, på grund af, at sønnen han har nogle problemer. Og jeg fortalte lidt om det sidst, og jeg vil egentlig ikke komme nærmere ind på det, fordi sønnen har ret til sit privatliv. Men jeg følte alligevel, at jeg havde behov for at forklare lidt, fordi at det er ligesom hans humør, altså hans tilstand, hans ulykkelige tilstand, smitter jo af på mig. Altså hvis han ikke er glad, er jeg ikke glad. Så man er aldrig mere lykkelig end sit mindst lykkelige barn. Er det ikke sådan der? Så jeg ved ikke. Hold kæft, jeg plapper som en idiot. Men altså, det er jo det der med, når jeg ikke kommer på i 100 år, altså der går over en måned hver gang, så kan jeg jo ikke finde ud af at være en ordentlig vlogger, vel? Jeg føler, vi skal lige sige skål i kaffe, så. Nu har jeg så brugt 4 minutter på at sidde og ævle om ingenting, men så er jeg alt, som det plejer. Nej, jeg følte et eller andet sted. Det var sådan lidt irriterende, fordi jeg havde jo ellers gjort klar til, jeg var til Backstreet Boys for nogle uger siden til koncert, og jeg havde ellers rigtig startet med at skulle lave klip og ting og sager med, at nu skulle jeg rigtig afsted til koncert. Så kan I muligvis se, at hindbæret her har gjort en lille effort af at tage noget i hovedet, ifør mig leoparden. Jeg har endda tegnet øjenbryn, som jo ikke eksisterer, fordi jeg ikke har været hos frisøren i alt for lang tid. Men det er simpelthen fordi, at vi skal til Backstreet Boys koncert i dag, og det havde jeg ellers aflyst alt om, fordi ja, det går som sagt ikke så godt her i Lorteboligen. Jeg kunne ikke overskue, og med min egen angst og det hele, skulle til Royal Arena og ind og spise middag først. Skal køre. Ja, præcis. Jeg vil da måske hellere have noget vin til maden, end vi får det der. Og stå med tusindvis af mennesker, og ærligt talt, jeg er nødt til at indrømme, at altså lige nu i dette moment, der er jeg ikke mere den samme fangirl, samme fangirl, som jeg var før i tiden. Altså, selv i min, jeg har været til alle Backstreet Boys koncerter, der har været i Danmark, og jeg har altid været en af dem, der har råbt højt, selvom jeg har været en af de ældste. Men det er ligesom gået over. Jeg er blevet mere, ja, altså det er jo lidt også det der med, at man ligesom er blevet lidt frigid. Og når man er lidt frigid, så står man ikke og skriger over Nick Carter mere, som jeg ellers gjorde. Måske var jeg på
Men lad os nu se, hvordan det ser ud i aften, når han går på scenen. Og mor her alligevel muligvis ikke kan tage det. Jeg ved det ikke, men det korte og det lange, det er, at om halvanden time, der bliver jeg hentet af søstrene, og så er det at stige afsted ud mod Royal Arena, ud mod Crown Plaza, hvor vi skal spise fast. Og ja, det giver alle slags angst inde i mig, fordi jeg spiser ikke på restauranter i øjeblikket. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har været nogle steder overhovedet. Så et eller andet sted, så er jeg al angsten i mig, og jeg overvejer et eller andet sted også lige at ringe på hos naboen og spørge, om hun har nogle Imodium, så jeg kan sætte en prop i møllen deromme, fordi jeg skal ikke lige pludselig have totalt ukontrolleret mylder bag midt i det hele. Og nu skal I ikke komme og sige, at det er sådan noget, sker jo ikke, fordi det gør det. Jeg har været til koncert, hvor jeg har stået inde i midten af koncerten, nærmest oppe foran, og den er startet af det hele, og så skulle mor på Lux. Det var overhovedet ikke populært, og det er slet ikke sjovt at mylde stor kampskide på et toilet fuld af skrigende piger og sådan nogle ting. Nej, så det... Ja, jeg ved det ikke. Jeg havde faktisk sagt, at jeg skal ikke med til den her koncert. Jeg havde aflyst den, og så i går aftes alligevel, så er det bare... Ej, jeg tror, skal jeg alligevel, ikke? Og optage fra koncert, og hvad ved jeg. Det blev så overhovedet ikke til noget. Jeg har lidt klip hister her, og det er muligt, at jeg lige sætter lidt ind, eller også så gør jeg ikke. Altså, okay, så jeg troede rigtigt, at jeg skulle lave en Backstreet Boys video med alt muligt, og det skulle jeg så overhovedet ikke alligevel. Men nu er vi her, og jeg sad midt i al min ugidelighed og tænkte, jeg kunne da også lige lave en video. Fordi det er sådan set det, der foregår mest af. Det er ugidelighed. Jeg vil sige, man kan ikke sige til folk, der har det svært, tag dig nu sammen. Altså, der er ikke noget værre end at sige det. Men man kan godt tænke det til sig selv. Det har man ret til. Inde i hovedet kan man godt sige til sig selv, seriøst Jeanette, nu tager du dig simpelthen sammen. Og så gør man det jo ikke, men man kan godt sige det. Fordi at man kan ikke bare tage sig sammen. Det er der ikke noget, der hedder, når ens tristhed og afmagt og ugidelighed, det kommer sig af store, kæmpe problemer. Så, men alligevel siger til mig selv, prøv nu at tage dig sammen, Jeanette. Få nu skrevet de der tre bøger, du har liggende. Jeg har tre manuskripter liggende, altså, som der skal arbejdes på. Jeg har mine ugebladsnoveller, der hober sig op, der skal skrives færdigt. Og ja, jeg vil jo også godt lave videoer, og jeg vil også godt være totalt accepteret sted, som du er over på de sociale medier, ikke? Altså på Instagram. Så så tænkte jeg, okay, så kan der lige lave en lille video om det. Og det var så ikke meningen, at jeg først skulle sidde og tale i 7 minutter om ingenting, før at vi ligesom kommer til sagen, men sådan er det jo. Og det kommer så lidt af, at jeg her på det sidste har fået mails fra flere af nogle mænd, jeg før i tiden har kendt. Den ene en gammel kæreste, og den anden en, som jeg talte ret så meget med en gang på dating for over, ja, jeg ved det ikke, 10 år siden eller sådan. Helt psykopat-agtigt. Altså, og så det fik mig til at tænke lidt på, hvordan at jeg har forandret mig fra dengang de kendte mig, og så til hvordan jeg er nu. Hvis man tror, at man skriver til hende, man kendte dengang, så får man så lidt af chok. Fordi for 10 år siden, for 12 år siden, for ja, hvornår jeg nu end var sammen med den her kæreste, og det, der var jeg noget af et andet usikkert menneske, der havde det mest ufatteligt dårlige selvværd, man overhovedet kan tænke sig, og var ligesom mange andre kvinder, og troede, at min lykke, min ret til at leve og være glad, det afhang af, hvordan jeg så ud og hvor tynd jeg var. Og jeg kunne bare ikke det der med at blive tynd, fordi jeg kan godt lide mad. Og jeg er en sofakartoffel. Og ærligt talt, det har jeg ingen problemer med at indrømme. Det er sådan
fede mennesker generelt, de har det dårligt med at sige, sådan, hvor dårlige de er. Altså, de er ikke rigtig lige orker at smutte ned i fitnesscenteret, men det har jeg ikke noget problem med. Det er jo logisk nok, at hvis jeg stod nede på løbebåndet hver dag, så ville jeg ikke veje over 100 kilo, vel? Så jeg behøver ligesom ikke at state the obvious-agtigt, vel? Så. Men jeg var en virkelig usikker ung kvinde, der ikke i virkeligheden havde særlig meget været usikker over. Men jeg følte ikke, at jeg var noget værd. Fordi jeg troede, at alting gik op i udseende. Og da jeg endte på dating efter det her brud med den her kæreste, der var det meget med, at jeg skulle have billeder på min profil, der var fuldstændig retuscheret til ukendelighed. Altså med parrykker, med du ved, Photoshop. Og jeg troede jo, altså det var det bedste, det var, når jeg havde siddet og lavet op i skærmen med patter og altså det hele og kæmpe hår og så bare på med det her billede og fik bare 1000 views fra mænd og breve og i og å. Og ja, altså hovedsagen, altså sandheden var jo bare, at jeg tog jo ikke de her komplimenter til mig, for jeg vidste jo godt, at jeg tog jo ikke sådan ud i virkeligheden. Altså selvfølgelig skal der en spand til, for at man kan hælde vand i den. Altså du kan ikke komme til at se vildt lækker og sexet ud, hvis du ikke bare har lidt af det, men I ved jo godt, hvad man alligevel kan gøre med et billede, ikke? Lad os bare sige det sådan. Så jeg havde jo alle de her korrespondancer i gang med mænd, som der gerne ville møde mig, som jeg ikke kunne møde, fordi altså ærligt talt, jeg kunne ikke afsløre, at jeg ikke lignede den der dogface-tingens med kæmpe patter, altså i virkeligheden. Så det blev ved skriverierne, og egentlig var det jo også fint nok, fordi jeg... Det var allerede der var optakt til, at jeg ikke rigtig gad at have noget med mænd at gøre. Så det var fint nok bare at have dem på afstand. Men når det så er sagt, så fra dengang og så til nu er der jo sket en del. Fordi lige pludselig så var det jo, at jeg fik et kæmpe gennembrud med Better Fish & Bethany og fik et forfatterskab op at køre. Et meget velfungerende forfatterskab. Og har været klummeskribent i blade og aviser og ja, store ugebladsnoveller, og ja, der skete bare en hel del med mit liv, og jeg fandt ud af, at folk de godt kunne lide at høre mine skæve tanker og vinkler og hvad ved jeg på tingene. Det giver også en meget selvværd og selvtillid, og fandt ud af, at det kan sådan set være lige meget, hvordan jeg ser ud, fordi mine tanker, min pen og det hele, det er jo det samme. Det er dog ikke nogen forskel på, om jeg er stor, tyk og har nedadgående mundvig, og altså hvad I nu ellers skal finde på og synes, hvorfor jeg ikke er særlig lækker. Altså manglende hår og hagehår og shit og pis, ikke? Det er sådan, jeg er stadigvæk, jeg kan stadigvæk de her ting. Det er ikke udseendet, der definerer mig, det er ikke min vægt, der definerer mig. Når det så er sagt, så vil der altid jo være folk, som der synes, at du er klam, eller grim, eller dum, eller virkelig skriver dårligt. Altså nu kan jeg jo bare sige, hvordan jeg er med mit forfatterskab, så dårlige anmeldelser og ting og sager. Men jeg har ligesom på en eller anden måde, og jeg ved ikke, hvordan det er kommet til mig, fundet så meget fred i mig selv, at jeg er ligeglad med, hvad andre folk de tænker om mig. Jeg behøver ikke at være elsket af alle. Jeg behøver ikke at tage mig af det. Det gør ikke noget ved min dag, hvis jeg møder en, når jeg er ude at handle, der synes, at jeg ikke må spise den is, som jeg går med eventuelt, fordi at jeg hellere skulle knaske en gulerod. Det gør ikke noget for mig. Fremmede menneskers meninger om mig skal ikke gøre noget for mig. Og efter jeg ligesom har fundet ud af det, så... jamen, så har jeg bare kunnet slappe af og lært at leve med og acceptere mig selv. Hvilket jo så også var sådan, jeg nåede til det der med, at jeg gerne vil skrive en bog om at være fed og acceptere sig selv. Stadigvæk meget højt på min liste at blive færdig med den her bog. Det tager godt nok sin tid, men den er i gang, og jeg håber sådan, at jeg kan blive færdig med den i år. Når jeg skriver på Instagram og poster alle de her positive ting om, hvordan man ser ud og siger, pis, altså, så er der så mange, der siger, åh, bare jeg kunne det, bare jeg kunne det. Og det siger bare noget om, at jeg har brug for at skrive den her bog og få forklaret endnu mere i dybden,
hvad mine tanker er om selvværd, kropspositivitet og sådan nogle ting. Det er sådan, det har vi brug for. Så det var det, jeg ville sige i dag med faktisk, at jeg kom til at tænke på, hvor meget jeg har forandret mig, at jeg ikke mere har brug for, at andre mennesker bekræfter mig. Jeg er glad for mig selv. Jeg synes, jeg er en utrolig stærk kvinde, selvom at jeg har min angst at slås med, og hvad ved jeg, og det er ikke det samme at være sårbar og være stærk. Altså man kan godt være stærk, selvom man er sårbar. Altså, og jeg synes, man er også stærk, når man tør at erkende sin svaghed, og også fordi dem er der stadig. Og ærligt talt, jeg havde det er ikke bare fordi, ja, nu er jeg bare, jeg elsker mig selv og min store fede korpus. Der er dage, hvor det er svært at se, og hvor jeg tænker, åh, det er også lige overkanten. For eksempel, da jeg skulle dokumentere, at jeg fik en kæmpe, kæmpe, kæmpe angstanfald ude til den der Backstreet Boys-koncert, fordi vi skulle sidde op under taget. Jeg var slet ikke forberedt på, hvor langt der var ned, og egentlig så er jeg ikke højdeskræk eller noget. Jeg har boet på 14. sal i Høje Gladsaxe, men der var ikke nogen, altså der var ikke noget sådan gelænder eller noget, der var ikke noget, altså rækværk eller noget som helst, man kunne bare dræbe direkte ned. Altså jeg tudede, og jeg ved ikke hvad, de første 10 minutter, og jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme ud derfra, så jeg måtte jo også få min søster til at dokumentere, hvordan jeg måtte sidde på røven ned ad trapperne for at komme ned igen. Og da jeg så det klip, der bliver sådan lidt, oh ja, du er godt nok også tyk. Og ja, det er jeg. Jeg er tyk, og det er okay. Fordi at jeg er i gang med at lære at elske mig selv igen. Og det har jeg været i et par år, og jeg er blevet rigtig god til det. Men jeg er langt fra færdig. Jeg tror måske aldrig, man bliver færdig. Fordi at selvom jeg også siger før, at man ikke skal lade andre folks meninger om en selv gå derpå. Hvis du har en virkelig dårlig dag, så kan det ramme dig, uanset om du ellers er blevet rigtig god til at være ligeglad med det. Så ja, det var egentlig bare det, jeg vil sige, at altså, jeg ved det sgu ikke. Hvad fanden skal jeg med det? Altså, hvad fanden kan jeg bruge det her til et eller andet sted, ikke? Altså at lave sådan en video, det svarer jo lidt til, at du sidder og skriver en klumme, og du skal så finde en god afslutning. Og jeg har da sådan lidt, jeg ved ikke hvad afslutningen er. Andet end jeg er glad for, at selvom jeg faktisk er blevet mere end 20 kilo tykkere end dengang for 10 år siden, hvor jeg havde det virkelig dårligt, og jeg synes jeg var stor, fed og grim og ulækker. Så på selvværdets front, der er det gået så meget fremad. Altså, og det håber jeg, at jeg kan give fremmer til nogen af jer derude, der har brug for det. Og derfor så vil jeg blive ved med at tale om det på den her kanal. Og så sidder der måske nogen derude og tænker, kræft dem ikke at høre, skal du snart lave noget skodkøkken eller hvad? Og så, sorry, jeg ved det ikke. Altså, hver ting til sin tid, det kommer, når det kommer. I øjeblikket, der filmer jeg bare, når det lige falder mig ind. Og det gjorde det sådan lige nu her. Altså, hvis jeg havde vidst i morgen, at jeg skulle filme, så havde jeg nok sådan prøvet på at lave et mere lidt bedre filmefjæs, men det er jo lige lorteboligen, og nu sidder jeg her og praler af, hvordan jeg bare elsker mig selv, som jeg er, og jeg er sgu lidt af et fuck om, der ligner et rodet hoved, og det er jeg også. Så hvorfor skulle jeg prøve på at signalere noget som helst andet i mine videoer? Nej, vel? Så jeg vil bare sige, det var den lille historie. Det er mærkeligt at tænke på, hvor meget man kan forandre sig egentlig. Og det er der nok måske ikke så mange mennesker, der gør. Det er jo ikke alle, der lige kommer ud for, at lige præcis i denne her periode af ens liv, hvor man er sådan midt 30 og så nu midt 40, at man lige pludselig bliver en sådan rimelig offentlig person i Danmark og forfatter. Og det er derfor ændrer mit liv og giver mig en slags selvværd, fordi jeg finder ud af, at man kan være andet end bare se godt ud. Der er jo selvfølgelig en historie i, hvorfor at jeg troede, at det var sådan, at det var det, altså der kun betød noget. Det er jo ikke kun bladenes skyld, de sociale mediers skyld. Det er også noget med min opvækst at gøre.
Og hvordan min mor, hun altid fremhævede min søstres udseende, selvom at jeg ved, at hun elskede mig virkelig, virkelig, virkelig højt. Og måske endda også nogle gange, ja, det var jo mig, hun henvendte sig til som regel, når der var et eller andet. Men alligevel, så skulle hun altid prale rigtig, rigtig meget med Jane og Karinas udseende. Og ja, det var sgu ligesom om, at alt det, jeg lavede og gjorde, det betød sgu ikke så meget, vel? Fordi nu er der nogen, der havde sagt, at min søster, de så godt ud, eller et eller andet, så... Alting kommer jo tilbage fra barndommen, desværre, nærmest næsten. Så... Men jeg føler, at jeg er kommet et godt stykke vej, og igen, nu behøver jeg ikke at sige mere om det lige nu. Hvad fanden, altså... Var det en fucking kedelig video, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke, men... Jeg er glad for, at jeg lige har fået været inde og sige hej til jer, og nu siger jeg igen, altså nu skal jeg nok prøve at komme på oftere, og det mener jeg også virkelig, og så går der alligevel en måned før, at I ser mig igen. Altså det er virkelig ikke planen, og jeg har rapplet længe nok nu, og jeg håber, I har det godt derude. Like og sig hej og alt muligt, hvis I har lyst til det. Ellers er der vist ikke andet at sige, end jeg er den, der er skrevet.